Velkommen til Blackjack. Blackjack er et kortspil, som drejer sig om at komme nærmest 21. Vi spiller med 6 spil kort, som er blandet sammen, og alle spiller mod dealeren. Lad os starte med at kigge på kortenes værdi. S'erne gælder for 1 eller 11. Alle billedkort og 10'ere gælder for 10. Og resten af kortene gælder for den pålydende værdi, så det vil sige en 8'er eller en 3'er. Før vi går i gang med spillet, vil jeg lige demonstrere 3 forskellige hænder, som man kan komme ud for undervejs. Den allerbedste hånd er en blackjack, det vil sige 21 på 2 kort. S'et gælder for 11 og 10'eren for 10, så der er 21. I mange tilfælde bliver den udbetalt med det samme. Det kommer lidt an på, hvad dealeren har, men hvis dealeren har alt andet end en 10'er eller et billedkort, udbetaler den med det samme. Og den betaler halvanden gang tilbage, bliver udbetalt, og korten fjernes. Hvis man på 2 kort har 9, 10 eller 11 fra starten, så kan man doble sin indsats. Det gør man ved at lægge det samme, som man har sat ind allerede. Så får man til gengæld kun 1 kort. I det her tilfælde kom der en 9 ovenpå, og man ender på 20. Hvis man for eksempel har 2 helt ens kort, som for eksempel her et par 8'ere, kan man splitte sine kort. Det vil sige, at man lægger den samme indsats igen, og man spiller i princippet pludselig på 2 bokse. Man får et kort på den ene, der er 18, og den kan man stå på. Og så får man et kort på den næste, og vælge, om man vil trække på 14 eller ej. Trækker man på 14, der var en 4 mere, så er der 18, og dem kan man stå på. Det var en lille demonstration af nogle forskellige hænder, så lad os komme i gang med spillet. I blackjack kan man trække så mange kort, som man i princippet har lyst til, indtil man rammer 21 eller rammer over, så er man ligesom ude af spillet fra start eller med det samme. Til gengæld er der nogle lidt andre regler for dealeren. Dealeren skal trække videre på 16 og skal stå på 17 og op efter. Så for eksempel, hvis dealeren har en 5'er, trækker en 3'er, så er der 8. Trækker en 8'er, så er der 16. Dealeren skal trække videre. Så kom der en 10'er til sidst. Dealeren har 26, og det er for mange. Så alle spillerne vinder. Et andet eksempel. Dealeren starter med en 10'er, og så kommer der en 9'er bagefter. Det vil sige, at der er 19, og dealeren skal stå på den, så dealeren ikke selv spiller. Men når det er sagt, så lad os komme i gang med et par hænder. Spillerne lægger deres indsatser i ringene her. Den, der ligger i den forreste ring, er den, som bestemmer, om der skal trækkes kort eller ej. Dem, som har lagt bagpå, er bare med og håber på, at boksen vinder, men har ikke noget at skulle have sagt. Når indsatserne er lagt, bliver der sagt no more bets, og så kommer korten ud. Et kort til hver boks, et til dealeren, og så et kort mere til hver boks. Og så starter man fra en ende af. Her er der dobbelt 11, så der kan spillerne vælge at doble sin indsats. Det er igen den forreste, der bestemmer. Hvis den forreste vælger at doble, behøver den bagerste ikke at gøre det, men den bagerste kan ikke doble, hvis den forreste ikke vil. Her der er doblet, så får man bare et kort. Det var en 3'er, så den ender på 14. Så går man videre til den næste boks. 5 eller 15. Et kort mere der. Der kommer en 10 ovenpå, og man ender på 15, da S'et så automatisk går ned og bliver 1. Midterste boks står. Vi går videre til den næste boks, hvor der er 12. De vil gerne have et kort. Der kommer en 10'er på. Det er 22, og det er for meget. Så derfor så ryger den ud med det samme. Når alle spillere har fået de kort, de vil have, så er det dealerens tur. Jeg starter med en 5'er. Så er der 7. Så er der 12. Så kom der en 9'er på, det vil sige 21. 21 er højere end både 15 og 14. Så pengene bliver taget her. Kortet bliver samlet ind. Og så er vi klar til et nyt spil. Lad os lige tage en hånd mere. Indsatserne er lagt, og no more bets. Et kort til spillerne, et kort til dealeren og et kort mere til spillerne. Den første boks har 9-19 og vælger at stå. Et kort til nummer 6. Så er der 10, og der er 18 og vælger at stå der. De 2 6'ere kan splittes. Lægger den samme indsats ved siden af, og så får man kort på den første. 16 vælger at stå.
og 16 vælger også at stå mod en 6'er. Så er der ikke flere kort, og det er dealerens tur. Starter med en 6'er, så er der 14, og så er der 24. Det er for mange, og derfor bliver alle indsatser udbetalt. Hvis man er i tvivl om, hvornår man skal trække et kort, og hvornår man ikke skal, så har vi statistikker, som ligger frit tilgængelige, hvor man kan se, hvornår det er smartest at stå, og hvornår det er smartest at trække et kort. Så er der ikke andet end at sige held og lykke, og god fornøjelse med det.